Jeg skal snakke om nervecellen. Nervecellens funktion er, at den kan sende oplysninger til og fra vores hjerne. Og nervecellen den befinder sig overalt i vores krop, men vi har flest nerveceller oppe i vores hjerne. Jeg skal lige kigge på nervecellens opbygning. På billedet der ser vi en hel nervecelle. Og nervecellen det er en eukaryotcelle, hvilket betyder, at den altså har en cellekerne. Det ser vi her. Og den har på samme måde som de andre celler, så har den også DNA inde i sin cellekerne. Udover sin cellekerne, så har vi det, der hedder soma, som er her, som er cellekroppen. Og ud fra soma, der har vi de her trælignende blå ting, som hedder dendritter. Og dendritterne, de modtager de her signaler og impulser, som man kalder for aktionspotentiale. Ud fra soma, der har vi axon, noget der hedder axon. Og rundt om aksonet der sidder myelinskeder. Og myelinskeder det er fedtceller. Og det de gør, det er, at de får signalet, som bliver sendt op fra vores dendritter. De får signalet til at gå hurtigere igennem vores nervecelle. Og så beskytter de også og modvirker mod elektriske impulser fra andre nerveceller. Når cellen den ikke skal sende aktionspotentiale, så er den det, man kalder i hvilemembranspotentiale. Hvilket betyder, at den er i ro, og den ikke skal lave noget. Da den er i hvilemembranspotentiale, så kræver det, at den har en negativ ladning. Den ser vi hernede ved de minus 70 millivolt. Når den så modtager noget aktionspotentiale, som den skal sende, så skal den op og være positiv. Den går så op og bliver positiv og kan udsende sit aktionspotentiale. Og det er det, man kalder for depolarisering, når den bliver positiv. Den må ikke være positiv for længe, så den bliver ret hurtigt negativ igen. Vi ser kurven falde, og den går ned her omkring de minus 70 millivolt igen. Og det er det, man kalder for depolarisering, når nervecellen bliver negativ igen. Det er vigtigt, at den ikke bliver alt for negativ her, fordi hvis den går ned under de minus 70 millivolt her, så sker der det, man kalder for hyperpolarisering, hvilket er en kortslutning. Så det er vigtigt, at vores nervecelle den er de minus 70, når den er i hvilemembranspotentiale. Hvis den ikke er de minus 70, så kan den altså ikke modtage, aktionspotentiale. Det er vigtigt, at den ikke er positiv for længe, og det er vigtigt, at den ikke bliver alt for negativ efter repolariseringen. Jeg skal lige kigge på, hvordan vores nervecelle den går fra at være negativ til at være positiv, og igen, hvordan den går fra at være positiv til negativ igen. Rundt på nervecellen, der sidder noget, der hedder ionkanaler. Der er 3 forskellige slags ionkanaler. Der er natriumkanaler, kaliumkanaler og calciumkanaler. Jeg skal kigge på natriumkanalerne og kaliumkanalerne. Når vores nervecelle den skal udsende aktionspotentiale, så går den og bliver positiv. Den bliver positiv ved, at vores natriumkanal, den her orange, den åbner sig, som vi ser her, og så strømmer der positive natriumioner ind i vores celle. De her natriumioner, de ligger ude her uden for cellen i det, man kalder ekstracellulær væske. Så når den har fået sendt sit aktionspotentiale, så lukker kanalen sig, og der kan ikke komme flere natriumioner ind. Og så ser vi den kaliumkanalen, den åbner sig. Og når den åbner sig, så strømmer der positive kaliumioner ud. De her kaliumioner, de befinder sig altså inde i vores celle. Og de strømmer ud, og så kan vores celle blive negativ igen. Når under repolarisering og depolarisering, så kommer der jo et skævt forhold mellem de kaliumioner, som er inde i cellen. De rører ud i den ekstracellulære væske, og natriumionerne, de rører jo fra den ekstracellulære væske ind i vores celle.
det er der noget, der hedder en natrium-kaliumpumpe, som den opretholder det her forhold. Det den gør, den er, at den tager natriumionerne, som er kommet ind i cellen, den tager 3. Den tager 3 af dem ud i den ekstracellulære væske, og så tager den 2 kaliumioner ind fra den ekstracellulære væske, så de kommer ind i cellen igen. Og det er altså noget, den gør konstant, så der jo hele tiden kan foregå den her repolarisering og depolarisering. Den her pumpe, den udfører det, man kalder aktiv transport, og det vil altså sige, at den kræver energi for at virke. Og den her energi, den får den fra den mad, vi spiser, og det er faktisk 20% af den energi, vi indtager, som natrium-kaliumpumperne rundt i vores krop, de bruger. Så de bruger meget energi, men de er meget vigtige til del af vores nervecelle.